Halløj, og velkommen til. Der er ikke noget webcam på i dag, fordi at jeg ligner shit. Det gør jeg altid, men lidt mere end jeg plejer, så det gad jeg ikke lige have på i dag. Vi spiller med Cyleren, og der er faktisk sket en del. Der er kommet Hunting Rifle og Flintlock tilbage, hvilket er mega nice. De er altså godt kun en uge, så de er nok snart væk igen allerede. Det er lidt ærgerligt, for jeg kan så godt lide Flintlocken, også Hunting Rifle generelt, men Flintlocken specielt. Og den er der altså sådan en uge i hver sæson, og så forsvinder den igen. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke bare have den sådan permanent i en sæson. Jeg synes, den er virkelig dejlig. Jeg tror, det kan få den til at skade lidt mindre, hvis de synes, den er strong. Fordi 180 i hovedet kan godt være lidt voldsom, men altså, ja, så alligevel ikke, for den har et skud. Altså, I don't know. Det er mere det, man kan komme op af, og man kan skubbe folk ud over. Den er bare sjov. Jeg kan godt lide den. Og så Airstrikes også kommet tilbage. Og de er lidt bedre, end de var sidst. De er svære at finde, men altså, sidst der var de svære at finde også, men der fik man kun droppet en. Nu får man to, og de sætter ild til jorden også, så de er sådan buffet lidt. Ja. Jeg spiller ikke klart foran for tiden, så det er ikke, fordi jeg rammer sindssygt meget. Men der var alligevel nogle sjove games, og så til sidst, hvor vi ikke vandt, men var meget sjovt alligevel. Jeg grinede for rigtig meget over det. Så, ja ja. Nå, lad os komme i gang. Flintlocken og Hunting Rifle er kommet tilbage i en uge. Og så de der dumme airstrikes, de er kommet tilbage permanent. Som de er lort, så det kan ikke være ligegyldigt. Og jeg ved ikke, hvad det er, men mit venstre øre. Jeg kan godt høre det, men det er som om, der er noget prop i øret. Så hvis det er til min venstre, så går jeg ikke lige høre det så godt. Det er uheldigt. Det er sådan noget øvevoksdobbelt. Det kan det godt være. Nå, jeg kan ikke one-shot med dem mere. Det er så sat. Jeg læste den i guld, der gjorde den 198 i hovedet. Det er så lidt sat. Jeg kan også se mening med Hunting Rifle, ikke? Jeg forstår stadig ikke, hvorfor Heavy Sniper ikke kan. Nice. Fed. Ej, jeg elsker det. Jeg synes bare, det er en flintlong. Den er der, og så er den der i en uge, og så forsvinder den igen. Så går der en sæson, så kommer den igen i en uge, og så altså, kan ikke bare være permanent. Den er dejlig. Okay, så mange skal jeg heller ikke bruge. Jeg tror, jeg beholder lige en SMG også, bare lige. Jeg kan lide, der er mange. Nej, det er rigtigt. Der stod også, der skulle at der skulle være increased spawn rate på shockwaves, for eksempel. Den er her. Må lige tænke lidt over. Det svært ikke at være tiltet, når man er farligt svært inden tab, så længe. True. Det er sgu nok lidt ligesom, hvis laver på det samme som noget Southampton eller noget andet. Southampton? Ja, bare et eller andet lortehold. Nå. Det er også sådan lidt andet. Ja, yeah. Jamen jeg vil da stadigvæk sige, men altså. Så tiltede det nok heller ikke være. Åh, oh, der kom to mere. På det andet hold. Ej, der er mange. Og det er ikke nemt, når man ikke kan høre den ene side sådan rigtigt. Det. Okay, skal jeg lige prøve at sætte det på? Ej, det stresser mig allerede, det her. Okay, så det der, det er steps. Jamen, det er forvirrende. Hvor er armer helt? Det er så godt. Jeg kan ikke finde den her combat, som jeg kan simpelthen ikke finde armer med den. Mange skal bare noget healing og nogle shockwaves eller sådan. I forhold til det der increased spawn rate på dem, så har jeg godt nok ikke fundet mange af dem. Se at det kan være OP det, altså. Det er jo ment til folk, der er døve. Så det burde jo... Er du også? Ja, ja, halvt. Men det burde jo være sådan, at man ikke må have lyd på spillet, for at have det der på. Sådan at man som skal være, altså der skal være en ulempe ved også have det på. Ja, mega fed video, bare, yep. Ingen lyd. Men med visse sound effects, bro. Så kan jeg bare så lave mine egne lydeffekter. Pew, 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 pew. Det er så godt. Det kunne være en fed en. Ja, nej. Nej. What? Altså, de her lyd, altså det gør... Det forvirrer mig rigtig meget. Jeg kan ikke koncentrere mig om fight, når der er ting, der... Sådan godt op på min skærm. Okay. Nej, jeg troede, han var død. Åh, oh, okay, den prøver jeg ligesom. Altså, pisse elendig, men altså... Why not? Nu bliver det vildt.
Ramte en. Prøv at nok. Måske jeg nokkede en. Jeg nokkede en med nærspray. Nice. Perfekt med os. Killing. Jo, 180 for ham er det godt. Okay, det er faktisk godt i hvert fald. Okay, jeg har fået kæmpe dem før, men de er godt nok... Når de laver os ild... Og det giver faktisk god mening. Okay, så er de, så er de faktisk okay, måske. Han har en drumshotgun. Hvorfor har han en drumshotgun nu? Ej, Mads, hvorfor har han en drumshotgun? Jamen altså... Hvad? Hvorfor har han en drumshotgun nu? Altså, jeg vil sige... Lige sådan... På den her forsøg. Og på, det gør han. Lidt nok om. Den der kom. Det er lidt sjovt. Ja, det er, det er lidt, lidt mob. Ja, han havde stramt. Så jeg var her. Åh, jeg min stemme. Den har det godt. Hvad er det, du siger? jeg er med. Yep. Yep. Ja, men jeg ved, holy shit, jeg ved ikke, hvad der sker. Hvor gammel er du? Hvor gammel, tror jeg. Sejleren. Giv mig lige din version. Det må jeg ikke få, eller hvad? Hallo? Jeg skal love for folk lige hurtigt til at... Men jeg gav dig min krone, roligt. Jeg står eldanser, fordi han tog min krone. Jeg gav den til ham. Men okay, altså. Jeg er ready igen. Bare hør det der. Til du blev bedre? Hold du kæft. Det var der det. Ja, men der siger jeg. Jeg sådan næsten. Mener du næsten? Der var lige på toner, der var ikke galt. Men ellers så... Ej, hold. Så ellers så var den. Ellers så var den der. Skidesabene, ikke også hørte dig synge en kæft i tanke? Nej. Det, hvis der er så en sammenhæng med det, så kan det godt være. Jeg er lidt af en MGP-gamer. Faktisk. Dem fra 2005 til 2000. Ja, jeg kan ikke lige overtale på dem. 5? For 5, det var der med kickflipper. Jeg tror 2005, var det ikke? Nej, var det 2004? Nej, det var før det. Kan du huske, jeg fik... Jeg kan da huske... Jeg tror, i 2002 måske, tror jeg faktisk endda. Jeg kan da huske, jeg fik... Boomer, når du får 2000. What? Altså, jeg kan da huske, jeg fik en radio. Sådan en ting i... Ej, det var en Walkman-effekt, tror jeg. Hvor jeg så kunne sidde og høre... Kickflip og vild. Yeah. Kickflip og snil. Yeah. Nå, vi skal til... Ved du, det er faktisk meget hyggeligt land heroppe. Jeg går lige. Ja, den er lige heroppe, sejren. Så skal vi kraftede med lege i Rusland. Jeg mener, vand. Ja. Ja. Det sagde du. Mhm. Og det står jeg ved. Der kommer lige noget ild op til jer. Det var mig, de ryger ned. Glemmer jeg at sige. Det er ikke hernede. Kan du også se vand hernede? Vand? Mhm. Ja. Det er lidt mystisk. Vil du have en guldhunting rifle? Nej. Nå. No funks. Så har jeg bare to selv. Har du ikke fundet en flint nok? Jo. Købte du det her uden den, eller hvad? Nej, jeg har også en SMG. Hvorfor han går der ind? Han skal der ind. Yep. Så hvad? Der er lidt nogle gamer, faktisk. Jeg er nede. Ja. Healer. Cracket den anden. Ja. Han jumpscan, du han er nok en. Nå, jeg har den anden op mig, jeg skal virkelig kunne hjælpe. Jeg kommer. Den! Den virkede ikke! Hov. Det er selvfølgelig uheldigt. Lægter. Kan du... Du skal løbe med mig, ellers dør vi. Når du ikke det, gør du. Meget sikker den. Ja. To ting. Nice. Okay, så det der sker, jeg nok ham ud over med en flint nok, hvilket er meget nice.
så laver jeg det der, hvor jeg løber. For at skulle løbe ud, for at få mere momentum over mod dig. Og så jeg har to bærer lige med, by the way. Jeg har 5 minis. Okay, så, og så kan man ikke få flint nok frem i tide, for man laver det der med armene. Færger den ene. Den anden er det så. Nice. Jamen, det er så inde på deres her. Han sidder bag vildbuddet. Okay. We in this. Kan jeg lige få det, noget spray? Her er lidt af ham. Bare bruger deres match. Så har jeg gerne ikke mere. Jo, boom. Cracked. Nice. Det kan godt være, man gav ham. Han kunne ikke ramme. Blind nok. I love it. Gæld der mange... Nåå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 å
Jeg så bare, jeg synes bare, jeg så rigtig mange, der glidede, men det er fordi nogle af dem, det var de der, der var markeret på Visual Sound Effect. Nå, det var strike derpå. Ja. Det er healing. Nice. What? Jeg skal slet ikke være bange det. Nej! Åh, den. Nå. Nå, på det. Okay, jeg troede, det var airstrike. Du... Så det der, det er ikke god stil et eller andet sted. Skønt, at jeg kommer lidt i øjnene, fordi jeg ikke nåede at sige det. Nok en. Ja, nice. Go! Der var de begge ud af tanken. Crack it. Fuck. Jeg er så på bakken, at man. Der var en midt. Han... Nogen. Crack. Oh. Crack is not. Han er også crack. Drum shotgun, too strong. Oh fuck, kommer en. Jeg har et launchpad. Jeg sætter fat. Oh, jeg skal reload. Det er lidt uheldigt. Han er, den er noget med mig. Jeg har ikke reloadet min shotgun. Det skulle måske lige gøre. Den er reloadet. Jeg har minus 100 på den ene. Nice. Hvorfor skyder den ikke? Nå, galen lort den her. Jeg prøver lige noget. Jeg prøver noget, okay? Det er ikke. Har du ingen til? Nej, jeg kaster væk to. Go. Nice. Finish os. Ja, fint. Jeg skal nå derfra. Ja, jeg er på vej ned. Hvad så? Hvad er det, jeg blev skudt af? Det var en siege ca- Gav jeg blev snipe? Ja. Okay. Når han sidder her. Han sidder tæt på. Ja. Altså, hvad? What? Han ramte fucking godt med den. Fucking bøsse. Holy shit, han ramte godt med den. Er du sindssyg? Det var nogle gamers. Okay. Oh. Jeg håber, han tager. Drum shotgun er... Jeg håber, det også, han tager. Han er stor. Drum shotgun, den er utrolig dårlig til, sådan, når man skal sådan hurtigt tage den frem. Det kan man ikke. Yes, let's go! Det let's go. det er ham, der stak af før. Jeg er ligeglad. Hvor er det fortjent, når han vinder, altså? Det var det gang, vi jolkede tanken. Ja, hvor er det fortjent, når han vinder? Det er fortjent. Det er den en Spider-Man, der er sådan den. Yep. De andre, de fortjener virkelig ikke at vinde, altså. Ej, der går vi nu ham, der er god. Holy shit. Shit. Ej, det er fedt.